To nye begreber i ABOS. Det er stedfortræder og visualisering på det nye skærmbillede, der hedder ABOS 2 kaskade af lederansvar. Her til udgangspunkt i Aarhus Data, hvor vi har fjernet CPR-nummer. Hvis vi kigger for eksempel her på borgmesterens afdeling, så kan vi se, at her er der en leder, betegnelsen manager med angivet lederansvar her. Hernede under det har vi for eksempel borgmesterens afdeling diverse, uden nogen lederfunktion. Og det man så kan sige, hvis man beregner over i kaskaden, der, hvis vi siger, at vi tager for lederfunktioner, og vi tager økonomiansvar for eksempel, og vi tager borgmesterens afdeling, og så beder vi os om at beregne, jamen, hvem har ansvaret hvor. Så kan vi se, at på borgmesterens afdeling diverse, der bliver Niels Højberg sat på trods af, at der ikke var nogen lederfunktion der. Så er han ligesom nedarvet det lederansvar der. Underliggende er der så for eksempel årskontoret i Bruxelles, hvor der er en Lars Holte Nielsen på, som er en ene specifikke underkategori her, hvor der er sat en lederfunktion på. Hvis man ikke vil have, at der bliver nedarvet ansvar, så kunne man for eksempel her for byrådets medlemmer sige, jamen der er ikke noget angivet leder her til økonomi for eksempel, så kan man sige, jamen, så laver vi en tom funktion, og så beder om at beregne her igen. Så kan vi se her, byrådets medlemmer, der forsvandt ansvaret herfra. Hvis vi går tilbage til den, så kan vi så se, hvem der så havde ansvaret før det. Og sådan foregår beregningen af lederansvaret hen, og man kan hente det som XML og CSV via webservice. Derudover er der kommet nye ting her i brugergrænsefladen. Det er en ny fane på personen, der hedder stedfortræder. Og her er faktisk en eksisterende stedfortrædergruppe her på Niels Højberg, den prøver lige at fjerne, så vi kan lave en fra starten af igen. Og kan man se, at man kan vælge en betegnelse over fra en stedfortræderklassifikation. Og man kan vælge, hvad for en type stedfortræder der er for, om det er lederfunktion eller rollefunktion. Rollefunktion gennemgår ikke lige den her video. Men hvis jeg vælger rollefunktion, så får jeg ansvar, der hører til rollefunktion, eller så får jeg ansvar, der har til lederfunktion, som i det her tilfælde. Så hvis jeg siger, at for personalansvar, der har vi nogle stedfortræder her, der kan jeg overtage. Nu tager jeg lige nogle tilfældige navn. Og så er der kommet nogle stedfortræder på her. Så vil jeg se herover, at hvis jeg tager for personale, som det var ansvaret, så kan jeg se, hvem der er stedfortræder i den kraft. Det var Annie op her. Ja, det var egentlig den ultra hurtige korte gennemgang af stedfortræder, som kommer med i den nye version af ABOS.